Piloxing er intervalbaseret træning, der er bygget op omkring nogle bokseinspirerede blokke og nogle pilates-inspirerede blokke, kombineret med nogle dansetrin. Det er et unikt mix af fedtforbrænding, muskelopbygning, styrke, smidighed og balance. Man kommer i rigtig god form, samtidig med at man både har det sjovt, bliver udfordret og får sved i håret.